varm hånd til Anne. Det er en af de mere ualmindelige introduktioner, jeg har fået. Det synes jeg virkelig er sejt. I tænker nyt her, og jeg er glad for, at jeg må være med. Er mikrofonen? Jeg skal også tænde min mikrofon. Jeg taler jo rimeligt. Du taler rimelig højt. Men det bliver bedre, eller hvad? Det er godt. Nej, jeg vil virkelig understrege, at jeg har sjældent fået så kreativ en introduktion. Og jeg synes også, at det er fantastisk at læse om jeres projekt og se alt det, der er sket. Og jeg er rigtig glad for, at jeg må komme og sige noget om de der store ord. Og jeg har gjort noget andet til dem. Jeg har nemlig sat dem ind i sådan en tegning. Og tænkt, okay, det er virkelig interessant, det her spørgsmål. Hvad er vejen mod fremtidens uddannelser? Og dermed vejen mod fremtidens samfund, for det er jo det, vi former, når vi laver uddannelser. Så jeg har sagt, at vi vil gerne have en tidsvarende uddannelse med plads til eksperiment, og det vi måske når frem til er et dynamisk, udfordrende og vitalt samfund, for at gentage Anne, og for at gentage jer og spørgsmålet. Det er et fantastisk spørgsmål at få, og så kan man tænke, det fik mig til virkelig at tænke, det var, fordi det er der, vi er politisk. Former samfundet uddannelserne, eller former uddannelserne samfundet? Det er klart, det er en af de cirkler der. Men nogle gange, så har vi så travlt med at forme uddannelserne efter samfundet, at vi glemmer, at vi igennem uddannelserne også er ved at forme samfundet. Derfor er det så vigtigt, det her. Og derfor er det så svært, at det foregår samtidig med, at der foregår noget, som gør det modsatte politisk. Og det kan jeg ikke lade være med at sætte det ind i den ramme samtidig med, at jeg forsøger på sammen med jer at tænke ud af boksen og sige, hvor vil vi gerne hen med uddannelsessystemet. Men det her, det er jo det, som vi oplever. Så jeg tager lige et par temaer. Der er nogen, der har forholdt sig til uddannelse, og det er ikke sådan nogle kreative uddannelsessjæle som jer. Det er økonomer. Og Peter Birch Sørensen er jo en af dem med produktivitetskommissioner. Han siger, at vi har stigende problemer. Den væsentlige medvirkende årsag til, at Danmark i de senere år har haft lavere produktionstilvækst og lavere velstandsfremgang end de lande, vi gerne vil sammenlignes med. Og det er jo stigende problemer i uddannelsessystemet, han siger, er problemet. De stigende problemer i uddannelsessystemet, dem skal vi så kunne analysere, hvad går de ud på? Går de ud på, at vi er for lidt kreative, for meget kreative, eller hvordan skal vi tænke for at undgå de problemer, som der er i uddannelsessystemet og i Danmark? Så det er igen den der sammenkædning, som jeg ville sige med den foregående slides. Vi skal huske at tænke, at det hænger sammen. Der har været en masse, der har undersøgt kvalitet og relevans af vores uddannelser. Og det er jo det erhvervsrettede, vi taler om her. Vi taler om kreativitet, som kan bruges til noget. Vi taler ikke om bare den kreativitet og dannelse, som vi også synes er rigtig vigtigt. Det individuelle i uddannelserne, som er mig sammen med nogle andre. Det at udvikle sig selv, også fordi, som Camilla Hutters siger, at, som jeg så også refereret i en af jeres publikationer, det er jo sådan, at de unge i dag ikke nødvendigvis ser sig selv i et erhverv resten af deres liv. De ser sig i bevægelse, og i bevægelse med mange forskellige andre aktører. Og når vi så uddanner så målrettet til erhvervslivet, så skal vi måske tænke på, at det gør vi netop ved at uddanne kreativt og fleksibelt. Ikke desto mindre, så er der mange af de her undersøgelser, der har peget på noget andet. Og jeg har bare taget nogen frem. Produktivitetskommissionen, Kvalitetsudvalget, som arbejder nu, som har arbejdet og kommet med nogle nye forslag til, hvordan man arbejder. DR's beskæftigelsesbarometer. Stina kommer her i eftermiddag og har mange bud på også, hvordan man kan arbejde med uddannelse. Og så er der lige... så er der Videnskabsministeriet, VTU, Videnskabsministeriet, der har lavet en ny optælling af kurser, hvor vi tæller alle vores kurser, og det er jo Ministeriet for Videregående Uddannelser i dag. Så de har fået den der forkortelse igen, men det er jo det, vi kalder Uddannelsesministeriet. Og det vil sige, at de tæller alle timer, vi afholder på erhvervsakademier, professionshøjskoler og universiteter, og de tæller dem jo ikke for os. Det gør vi så selv, og det tager rigtig lang tid. Tælle alle de timer, vi holder, alle de kurser, vi holder. Vi skal sige, hvem der underviser, vi skal sige, hvor mange der er til stede. Det kommer til at tage rigtig lang tid. Og det er i hvert fald noget, der ikke er særlig kreativt. Så det hører med i den der generelle ting. Så har ATV, Akademiet for de Tekniske Videnskaber, som jeg synes også er en rigtig god organisation. De har her lavet et produkt, som jeg har tilladt mig at forholde mig ret kritisk til, som hedder et uddannelsesbarometer. Det måler simpelthen, om uddannelserne kan bruges til noget eller ej. Og den måde, man måler det, det er beskæftigelse og løn. Og der får vi så de kunstneriske kreative uddannelser selvfølgelig placeret fuldstændig i bunden. Og der har Erik Meinicke Schmidt, som var formand for udvalget, som er tidligere dekan på Aarhus Universitet, han har så også sagt, at han var ked af, at han havde kaldt det for
en ranking af uddannelserne, at den placerede dem, der gav højst løn øverst, og dem, der gav mindst løn nederst. Men at det var en gennemgang efter nogle bestemte parametre, og de parametre, kan jeg love, ikke var specielt kreative. Og så er der Deloitte, de er lige nu ved at kigge på taxametersystemet, og det bliver også, der har også hele tiden været det, men det skal kigge på, hvor meget løn det giver efterfølgende. Så jeg vil bare i talesætte, at rammen omkring det at være kreativ og eksperimenterende og fleksibel og dermed erhvervsrettet, den er lidt mere målrettet, lidt mere kortsigtet. Og jeg kan også godt lide at opdele relevans, som jeg synes er et rigtig vigtigt begreb, i to. Et, der hedder kortsigtet relevans, og et, der hedder langsigtet relevans. Og det er nogle ret forskellige kompetencer, som man skal bruge, når man tænker i det kortsigtede og i det langsigtede. Det kortsigtede kan godt bygge en uddannelse op, så den er meget, meget præcis i forhold til det, man lige står og skal bruge. Den langsigtede prøver at tænke lidt mere i kompetencer og personlige egenskaber. Hvis man kigger på UNESCO, så har de også opstillet målsætninger for uddannelse, og de passer rigtig godt til at tænke lidt mere langsigtet relevans. De kigger på nogle kompetencer, som man mener, der vil være behov for i det 21. århundrede, som vi jo for længst er startet på det her omkring år 2000. Men det er klassiske opdelinger. Learning to know, altså hele det med at få viden, men også brobygning på tværs. Det lægger de meget op til, og det er via spørgsmål, det er ikke via svar. Og så kommer den, som er rigtig vigtig for det her med det eksperimenterende, som er learning to do, kreativitet og handlekraft, siger de. Og handlekraft er jo noget af det, som vi har haft tradition for i vores uddannelsessystem. Det er ansvarlighed og handlekraft, at man faktisk gør noget med de ting, man lærer. Ikke lærer dem udenad, som i visse andre uddannelsessystemer. Mit eget fag, det er fransk, og derfor har jeg læst både på fransk gymnasium og på franske universiteter. Og hvis I kender den sydeuropæiske tilgang, så er den meget mere, at man har en autoritet, der står foran en, og så skal man nemlig kunne svare på spørgsmål bagefter. Det synes jeg så i øvrigt er helt glimrende, fordi vi bliver både friske af det, og jeg tror ikke, I sidder og kommer til at få overfladisk læring af, at I skal svare på spørgsmål bagefter. Men hvis det er en high-stakes eksamen, der kommer bagefter, så er det ikke særlig sundt for det at udvikle refleksion hos den enkelte, kritisk refleksion og selvstændighed, og det vi i øvrigt sætter højt i vores uddannelsessystem, og som har bragt os temmelig langt. Men i øjeblikket går vi lidt i den anden retning, og det er det, jeg gerne vil pege på som en ramme for det her. Jeg synes, det er nogle vigtige opstillinger, og de er jo internationale, og de har en vis legitimitet, og derfor kan vi bruge dem, når vi vil diskutere uddannelse. Der kommer også hele det internationale ind, learning to live together with, internationale og multikulturelle og nationale, det er også inden for vores egne små kulturområder. Men det er vigtigt, at vi skal kunne gå på tværs. Og så endelig det, som Anne også lagde vægt på, at vi skal være her med krop og følelser og sjæl, og hvad vi ellers kalder det. Og det skal man altså for at lære noget, så det synes jeg også er en rigtig god introduktion, og jeg synes også, det er rigtig vigtigt til at kunne tale om tværfaglighed. Det lægger man også vægt på i UNESCO's opstilling. Der siger man netop, at det er her, det humanistiske og det naturvidenskabelige kan arbejde stærkt sammen. Så har jeg nogle gange stillet op, hvad er det for nogle uddannelser, man kan have, og det er, jeg har ikke byttet dem ud til jer for jer, der er til stede. Jeg har bare taget dem op som typer. For vi kunne sagtens have sat nogle flere ind, og I kan selv sætte nogle flere ind, og jeg kan også, det kan man arbejde videre med. Men jeg synes, det er vigtigt at sige, at uddannelser er også forskellige, når vi taler om praksisrelation, professionsrelation, erhvervsrelation. Så vi kommer ikke til at gøre det samme, og derfor synes jeg endnu en gang, at det er så flot, at mange institutioner arbejder sammen, og ser deres forskellighed, og ser, hvordan de kan arbejde forskelligt med den. Professionsuddannelserne er uddannelser, som ved, hvem de arbejder med for en profession. Det er noget andet end især det, man kalder faguddannelser. De uddannelser, som typisk vil være på et universitet, længerevarende kandidatuddannelser typisk, men de findes jo også som bachelor, der fører de bare ikke til så meget endnu. Det er jo også en diskussion. Men hvis man læser engelsk, eller som jeg fransk, så ved man ikke, hvad man kommer til at bruge det til. Man kan komme til at blive gymnasielærer, var der nogen, der sagde en gang. Men jeg husker i hvert fald meget tydeligt, da jeg læste, at der var ikke en eneste gang, når jeg tog på stop mellem Odense, hvor jeg gik på Odense Universitet, og Langeland, hvor mine forældre boede, hvor min hest stod. Og det vil sige, at jeg var hjemme hver weekend på stop. Der var ikke én gang, hvor de ikke sagde, hvorfor i alverden læser du det? Det er da fuldstændig brødløst. Og jeg tænker, jamen de kompetencer, jeg anede heller ikke hvorfor. Og det er der mange, der ikke gør tidligt i deres valg. Dengang som nu, men jeg tror, det er ved at blive værre. Der må man kaste sig ud i noget, som man har ild for, og som man tror på. Hvis ellers vi
som uddannelsesinstitutioner sørger for og er bevidste om, at det her er ikke kun faget, det er også alt det andet udenom faget, det er alt det metode og viden og det, som vi kalder færdigheder og kompetencer, som hører med. Og i øvrigt er der en masse ubrugelig viden, som pludselig er brugelig. Det tror jeg, de fleste, vi taler med, som nu er ved at putte uddannelserne ind i nogle meget smalle spor, er jo bevidste om, at de har brugt deres uddannelse helt anderledes. Og politikerne har slet ikke taget en. så der er meget at tænke her. Og så er der kommet, jeg vil bare gerne sige, der er både længden af uddannelsen, der er typen af uddannelsen, der er praksisretningen i uddannelsen, der er teorielementet i uddannelsen, og der er problemelementet i uddannelsen. Der er enormt mange ting, som vi kunne bruge til at tale om vores uddannelser og informere de unge om, hvor de tror, de passer bedst ind, så de kan komme ind det rigtige sted. Og så ønsker vi jo fleksibilitet, og her har jeg så kun fået taget professionsbachelor, master og erhvervs-PhD med. Jeg kunne have taget alle erhvervsuddannelserne, jeg kunne have taget meget mere med. Men det jeg egentlig vil sige, det er, at vi har, som det ser ud lige nu, 2 spor i uddannelsessystemet. Et, som vi sådan kalder det typisk klassisk akademiske, men som ikke kan nøjes med at være det i dag, fordi der er så mange, der tager de uddannelser, og vi skal ikke bruge så mange, der ikke også tænker, hvordan de akademiske kompetencer skal anvendes. Og så har vi et spor, der er mere professions- og anvendelsesorienteret i sig selv, og lidt klare sætter nogle mål op, erhvervs- eller professions- eller hvad vi nu vil kalde det. Professionsbachelor, master, erhvervsuddannelser og erhvervs-PhD. Det er meget interessant, at systemet er sådan ret klart bygget op i 2 spor, samtidig med, at vi over de sidste 10 år er gået fra de forrige 10 år, som handlede om videnskabsorientering og akademisering, så er vi gået til anvendelsesorientering. Så selvom vi har 2 spor, så kører vi alligevel politisk fra den ene grøft til den anden. Og jeg vil jo ønske politikerne, at vi går til et kursus, bare nogle uger, sammen med nogle af alle os, og høre om, hvordan uddannelsessystemet faktisk er tænkt, inden de begyndte at sige, at nu skal vi over i den her grøft, og nu skal vi over i den her grøft. Det ville være fantastisk, at vi kunne sige, at vi vil gerne informere om vores uddannelser. Vi vil gerne fortælle, hvad det er, de forskellige typer af uddannelser kan, hvor lang tid det er, og hvordan man så gennem en kort supplering kan skifte spor. Nu har vi jo altså også lige fået afskaffet supplering. Så fleksibilitet, som I taler om, det er rigtig vanskeligt. Det håber vi selvfølgelig at arbejde politisk på, at fleksibiliteten kan opretholdes. Jeg har kun tegnet nogle af de pile, som man kan sætte imellem de forskellige typer af uddannelser. Men man kan have mange flere pile. Det er kun for at belyse, at det findes, og det er også kun for at belyse sporene helt overordnet. For at sige, vi har faktisk et uddannelsessystem, som har tænkt noget af det her, og som flytter sig hele tiden selvfølgelig. Man kan sige, kandidatuddannelserne, som jeg i øjeblikket som rektor på RUC arbejder meget med, kandidatuddannelserne, de er jo kaldt akademiske. De har faktisk slet ikke i bekendtgørelsen noget, der hedder praktik. Vi arbejder så alligevel hele tiden med politikere, der siger, at vi skal putte noget mere praktik ind i dem. Men hvis man læser bekendtgørelsen, så er der ikke noget, der hedder praktik. Vi må ikke skrive praktik i studieordninger. Det findes ikke. Praktik er noget, der findes i en professionsuddannelse, og det er noget, vi så putter ind, så kalder vi det projektorienteret forløb, fordi vi skal lave praktik, og vi vil gerne lave praktik. Men det er bare meget interessant at se, at det faktisk overhovedet ikke er understøttet af lovgivningen. Og det er fordi, man har de der spor, men man har samtidig kørt af nogle andre veje. Hvilket jeg synes er helt glimrende, man skal endelig køre andre veje, men det er lidt svært at presse os til noget, som man har presset os i den helt modsatte retning til ganske få år før. Så har jeg også lige sat nogle retninger op. Hvad er det for retninger, der er lige nu i debat og udvikling? Vi taler om de her ting, som jeg tror er vigtige, og som det her projekt også har kredset om. Jeg har også taget nogle af ordene fra jeres projekt. Transfer, samspil, dialog, det at gå på tværs, det at komme ud af sin egen boks. Så taler vi meget om didaktisk praksis. Vi går mere og mere, vi bliver bedre og bedre til at tænke didaktik, og didaktik som planlægning af undervisning. Som planlægning af undervisning fra et sted til et andet sted, ud fra den, der modtager undervisningens vinkel, og ikke ud fra min som underviser eller forsker, eller hvad man nu er. Så den didaktiske og den praksis, man har der. Altså man tænker mere og mere professionelt på uddannelse og undervisning flere steder. Og så kommer alle de nye ting, som hedder innovation, entreprenørskab og iværksætteri. Og for mig så har de egentlig altid været en del af den daglige praksis med at være underviser eller modtage undervisning. Det må være naturligt, at jeg med stoffet gør det, jeg allerbedst kan. Det, jeg kan se, man kan gøre, som er anderledes. Det lå også i den gamle karakterskala, som jeg har fået vane at nævne, fordi jeg synes, at den taler om nogle værdier, som faktisk lå i vores uddannelsessystem. Og det, at man kunne få en helt speciel karakter for at være original, selvstændig eller
kreativt, gøre tingene på en anden måde, i øvrigt opfylde stoffets mål, altså i øvrigt kunne det godt. Man kunne også kunne det mere rutinepræget rigtig godt, så var det 10, og så kunne man kunne det sådan rigtig, rigtig godt, så var det 11, og så kunne man være speciel. Tænk, at man kunne få en karakter for at være det, og tænk, at man fjernede den. Fordi man sagde, det er bedre, at vi kender målene helt præcist, og opfylder man målene helt præcist, så får man den højeste karakter. Så er der også flere, der får det. Det er jo rigtigt. Så synes jeg, man skulle holde et lille plus, eller en lille stjerne, eller et eller andet, så vi stadig kunne sige, at vi synes, det var sejt, når nogen gjorde noget særligt. Ja. Så derfor synes jeg, at alt det, som vi nu besynger, også statsligt, og som I har arbejdet med, at det har vi sat nogle bremser på igennem systemet. Så der er sådan en modsætning i systemet. Vi besynger det særlige, det fantastiske, og alt det, vi egentlig har som en tradition i vores uddannelsessystem, men vi lukker det inde i nogle systemkasser, fordi vi i øjeblikket lever i en systemverden. En meget, meget systemorienteret verden. Og det er selvfølgelig vanskeligt, og derfor skal vi selvfølgelig blive ved. Men der er nok nogle af os, der burde blive politikere. Og det er ikke mig. Talent og motivation kommer også frem, og talent og motivation, det er jo det, som bliver båret frem af de andre termer. Og derfor vil jeg også tale om, hvordan jeg synes, det er dem, der er vigtige. Og jeg også tror på, det er det, der er fremtidens uddannelsessystem. Jeg er bare spændt på, hvor langt vi skal ud over kanten for at smadre nogle ting, jeg vil tillade mig at sige, før vi kommer over i det andet spor, som jeg er sikker på, at vi kommer over i. Fordi den næste trend i uddannelse, den hedder det individuelle, det personlige, mig selv. Ikke mig, men os. Taler vi også rigtig meget om på RUC selvfølgelig, fordi vi har studenterdrevne uddannelser. Og vi siger sådan, du kan planlægge din egen uddannelse. Ja, men du skal gøre det sammen med nogle andre. Det er det vigtige. Så det der med mig, vi orientering. Men der bliver meget mere af det, siger nogen, og det er dig, der er fremtidsforsker. Men det er det, der er vejen frem. Men jeg er spændt på, hvor langt politikerne skal drive os den anden vej i angst for undergangen, før vi kan få lov til at lade det blomstre, som vi altid, og jeg mener, det har altid ligget i vores uddannelsessystem. Eller, det har det jo ikke, vi har haft katekismus. Men så om ikke andet siden Grundtvig, eller hvornår vi nu plejer at datere det tilbage. Og så kommer det ord, der hedder anvendelsesorientering, som jeg synes er så glimrende, men som igen, også jeg husker, jeg har også været meget med i gymnasieverdenen, som vi skulle putte ind i alle studieordninger, alle fagene, de skulle så lige pludselig have anvendelsesorientering ind, og det kan godt nogle gange være besværligt, når det kommer på den der politiske måde. Man skal ikke altid ønske sig lovgivning, for det kan altså blive temmelig firkantet. Så var det IT og anvendelsesorientering. Men det er et godt ord, det er godt derudover. Men det er for nogle fag igen, så skal de ikke hele tiden anvendes. Man skal også have lov til at fordybe sig i nogle ting, uden de skal anvendes lige med det samme. Fordi det er der, hvor igen vi kører over i en grøft. Jeg hørte Jeppe Brugs, da vi diskuterede ATV, Akademiet for de Tekniske Videnskabers uddannelsesbarometer. Der sagde han i et panel, på en bacheloruddannelse skal der ikke være ét element, hvor de studerende ikke kan se, hvad det kan anvendes til. Og så tænkte jeg, er det en god driver? Er det det, jeg vil? Vil jeg hele tiden se, hvad det skal bruges til? Nej, jeg vil have lov at være i det, være i processen, være i eksperimentet, og så er det sådan, at hvis det udvikler mig rigtig meget, så kan det være, at jeg finder noget nyt, det kan anvendes til. Det kan også være, at det kan bruges til noget fuldstændig traditionelt, men den skal ikke være der hele tiden, og det er den fejlslutning, der er, tror jeg, når det kører for langt med anvendelsesorientering. Og så nye måder, udvikling osv. Det er bare nogle af de, nu er jeg jo et sprogmenneske, så derfor tager jeg selvfølgelig nogle af ordene, og kigger på, hvad er det for nogle ord, der går igen, og hvad er det, de vil, og hvad er det, de står for, og vi har også brug for at forny vores ord. Vi vil gerne vise med ordene, at vi vil et nyt sted hen, og så at de kommer op imod nogle andre. Og det er de ord her, så skal I slippe for mere politisk, men vi har en lang række ord hernede, som faktisk ender med at styre os i den retning, hvor jeg sagde, det er den ene tendens, altså ikke de to store tendenser i uddannelse, som hed akademisering og anvendelsesorientering, men her der handler det om målstyring versus frihed. Og her der er det sådan nogle lidt vanskelige nogen, fordi de begge to er ret politiske. Den ene det er målorientering, incitamentstyring, fremdrift, tilpasning til arbejdsmarkedet på den lidt sådan firkantede måde. Og den anden det er globalisering og markedet, at alting er et marked, og konkurrence om ressourcer og ekstern finansiering, og det er der driver os en anden vej. Der er egentlig ikke noget af det, der er sådan rigtigt værdiorienteret og vi-orienteret. Og det, som vi måske vil, en dannelse eller en kreativitet eller et andet system, sætte noget andet i stedet, en anden type økonomi.
Kontrol og styring, ja, det ved vi godt. Så. Så derfor nogle nye tendenser. Hvad er det for nogen? Jamen, der er nye tendenser til, at befolkningerne nedefra siger nej til det her. De skriver det. Den danske befolkning skriver det hver eneste dag i alle medier. Det har tilsyneladende ingen som helst effekt på politikerne. De skal lære at have is i maven, kommunikere på en forberedt måde, så de kan sige de rigtige ord til os igen og igen og igen. Mens vi dagligt i aviserne kan læse, at vi vil noget andet. Der er rigtig mange, der begynder at lave bytteøkonomi, netværksøkonomi, nye forretningsmodeller. Noget, der gør noget fuldstændig andet med den traditionelle økonomi. Også i store virksomheder sker der helt nye ting. Så det, som vi tilpasser os, er egentlig en lidt ældre model. Altså vi som samfund, når vi siger, at nu skal det offentlige blive ligesom virksomheder, så er det egentlig, det har virksomheden sagt de sidste 15 år, så bruger vi de gamle ting, og ikke nødvendigvis de bedste ting. Så der er en masse nyt der omkring netværk og omkring det, at den, der skal lede, skal være meget tættere på det faglige og meget mindre topstyring osv. Altså eksperttendenser, tilbage til eksperter. Innovationskilder, som kan være også kommunikation, kulturforståelse, socialt entreprenørskab, alle mulige ting, der også kommer fra det klassiske eller moderne humanistiske område. Og dermed også blandingen af kulturelle kompetencer og teknologiudvikling. Ikke teknologiudvikling for sig, men i sammenhæng med, og det er ikke sikkert, at tværfagligheden er hos én person. Det kan meget, meget fint være i grupper jo, eller på tværs af organisationer, at man arbejder med, hvordan det kulturelle og det teknologiske spiller sammen. Brugerdreven innovation og de massive datamængder, som vi taler om, Fab Labs, Makerspaces, Hackerspaces, hvordan man sammen når frem til nye løsninger ved at arbejde enormt hurtigt på tværs af medier, på tværs af fagligheder, men hvor man simpelthen bare hele tiden er i berøring med hinanden. Og der sker en masse ting på det, hvor unge kan en hel masse, men hvor tunge virksomheder faktisk også går det. Så der er så mange nye tendenser, og de er derude, og de er blandt mennesker, og folk opfinder noget nyt, går ligesom under systemet nogle gange. Så det er det positive, og det er det, jeg tror, uddannelsessystemet skal koble sig på. Vi skal se det meget mere, vi skal bruge det i vores udvikling. Og de kompetencer, som man siger, vi skal have, som jeg mener er rigtige, ellers havde jeg ikke sat dem op her, fremtidens kompetencer, det er personlige kompetencer, det er handlingskompetencer tilbage til OECD, det er kreative kompetencer, og det er omverdensforståelse. Og det kræver masser af viden. Så når man siger kompetencer, så er det altså ikke for at sige, at der ikke skal være viden og færdigheder. Det er ikke, at man skal kunne sludre. Som der er en del gymnasieelever, der kommer til at opfatte, desværre, at de skal kunne sige et eller andet, og sproget tager dem. Sproget tager dem så meget. Jeg tænker på det der, jeg hørte en journalist i radioen på vej herude, eller også var det en politiker, der blandede 2-3 metaforer sammen, og jeg havde lige siddet og set min søns opgave på første år på, jeg vil ikke sige, hvor han læser. Han havde skrevet en opgave, og jeg synes simpelthen, at sproget, og det har jeg også set før i gymnasiesammenhæng, sproget flyder sådan sammen. Det er ligesom om, at vendingerne tager dem, i stedet for det, de vil sige. For det skal lyde sådan lidt godt og lidt akademisk. Og sproget tager dem simpelthen. Og jeg tænker, har de læst nok? Det kan jeg jo nok ikke forvente, de kommer til at gøre så meget, som nogen har gjort. Eller, vi ved ikke, hvor vi er på vej hen. Jeg kan bare sige, at vidensniveau og det at kunne være præcis, det er det, der er interessant. At kunne være præcis og turde stå ved det, man kan. Og at det akademiske er at være præcis og kunne argumentere fuldstændig stille og roligt for, det her hænger sammen på den her måde, og ikke heroppe. Der tror jeg, at den akademiske turn, som vi løb igennem der med videnskabsteorien, som ingen forstod, og jeg kan sige kvalitativ og kvantitativ analyse, og det er også hermeneutisk det her, som alle kan skrive i alle deres opgaver, det fører ikke til noget, medmindre man har det nede i det konkrete lag, og ved, hvad det er, det handler om. Så akademisk betyder klart, og det er tilbage til de gamle grækere, som jeg ikke lige har taget citater med af. Det gør jeg ellers gerne, det med, at det er, vi har det også i gode danske ordsprog, det dunkelt sagt er nogle gange også det dunkelt tænkte. Og det er ikke for at undergrave universitetsverdenen, jeg siger det her, det er for at støtte universitetsverdenen, det er for at støtte, at vi skal være meget klare, når vi kommunikerer, så kan vi faktisk også bedre kommunikere i netværk. Så det tror jeg er nogle af kompetencer, men kompetencer på baggrund af, at vi altså har viden i fagene, og vi tror på vores faglige viden, og man har ret til at fordybe sig. Kritisk, analytisk tænkning. Og så er der en ting, som er spændende, det er håndtering af usikkerhed. Den har vi været bedre til i Danmark. Det er Hofstedes kulturdimensioner. Hvis I ikke kender dem, så kan I gå ind og
kigge på dem, og I er velkomne også til at... jeg kan også godt sætte en slide som dem, hvis det skal være. Men det, der er interessant, det er, at Hofstede, han har arbejdet i en helt lang række forskellige virksomheder i hele verden. Og han opstiller nogle parametre om, hvordan vi er kulturelt, og de er enormt debatteret, fordi at han ser Afrika som et, og ser andre steder, de er delt meget mere op og sådan noget. Så der er masser, man kan kritisere, men det er interessant at se alligevel nogle af de dimensioner. En af dem er håndtering af usikkerhed, eller usikkerhedsundvigelse. Hvis man er god til at leve med usikkerhed, så lever man så er man meget bedre til at tænke nyt og kreativt. Man kan godt tåle, at det hele ikke lige er på plads. Hvis man har lav usikkerhedsundvigelse, hvis man kan tåle den usikkerhed, så når man længere. Der er nogle befolkninger, og der sætter han den kinesiske, dem der lever meget med systemer, bruger han til at nævne dem, som har svært ved at tåle usikkerhed, og som heller ikke tager ret meget ansvar. Så han har sådan nogle meget, meget irriterende firkantede nogen, men jeg synes, de er interessante til at karakterisere sig selv. Og så er de overført til læring af ham selv også her for nogle år siden. Så kigger han på, okay, hvad betyder det for, hvordan vi opfatter læring? Og det er enormt sjovt, og så må man tage det med. Jeg bruger det nogle gange, når jeg møder internationale studerende, grupper af internationale studerende, der starter på universitetet, og så diskuterer med dem, hvad er det for nogle læringsformer? Passer det her? Og det passer noget af det, og noget af det til diskussion. Så jeg siger det bare derfor, men jeg siger, at vi har usikkerhedsundvigelse er en interessant ting, fordi det har også noget med tillid at gøre. Det der med, havde jeg i hvert fald indtil for få år siden, at det der med skat, det var det nok rigtigt nok. Det gad jeg ikke rigtigt, og de havde sikkert regnet det rigtigt ud. Og det kunne godt være, at man ikke fik det at vide i ordentlig tid, og så kunne man få penge tilbage, eller hvad det nu var. Det går nok. Hvorimod, når der kom udenlandske undervisere på det universitet, hvor jeg var, så var de meget vrede over, at tingene ikke var fuldstændig præcise. De havde altså ikke den samme usikkerhedshåndtering. Men den mister vi jo, når vi ikke har tillid til systemerne, eller til dem, der omgiver os. Når der ikke er mennesker i dem, så bliver vi lige pludselig sådan, at det hele skal være på plads. Og så er vi altså mindre oplagt til at tænke kreativt. Så jeg har taget den med som en vigtig ting at tænke over, at der skal være plads til det. Så er hele entreprenørskabsundervisningen. Det er jo igen det, jeg siger, den er kommet ind, fordi at nu skal det hedde entreprenørskab og innovation og iværksætteri. Og det synes jeg også er godt, fordi det gør igen, at vi er handlingsorienterede og tør noget. Og der er nok noget, vi skal ture lidt mere. Og der siger man også, at ikke-kognitive færdigheder spiller en vigtig rolle med hensyn til succes på arbejdsmarkedet. Og det er ikke-kognitive færdigheder, det er faktisk blandt andet det at have tiltro til sig selv og til sin egen kreativitet og til andre mennesker. Altså igen et læringsrum, som man kan folde sig ud i. Og så ser man jo, at det er jo sådan noget, som amerikanerne kører rigtig meget. Nu har de så bare elite samtidig, så man bliver sorteret fra. Men ellers så er det der tro på dig selv og try again, som er mottoet. Og som man siger, så noget, det skal børn undervises i, disse færdigheder til tidlig muligt. Nu er vi også begyndt at sige, at de skal undervises til tidlig muligt. Men det var jo det handlede om, nogle bestemte lege eller måder at understøtte sine børn, så de troede på sig selv, altså den motivation, der opstår der. Det at kunne leve med, at man laver fejl. Og det er også en ting, jeg jagter i de undervisningskulturer, vi har lige nu, at de unge taler meget om at fejle. At begå en fejl, det er at fejle. Fejle, det er ret stort. Der er jeg sproglig igen. Jeg siger, begå en fejl. Det er sådan en lidt mindre ting. Men at fejle, det er bare en tendens. Man må helst ikke begå fejl. Og fejl, de hører altså til. Dem skal vi bruge. Dem skal vi lege med. Dem skal vi bruge til at vise, når den der fejl, du lavede det, den viser, at du har en hypotese om, at den hypotese, den er en lille smule skæv, der kan vi snakke om. Fejl skal vi bruge i læringsrummet. Så der er igen sådan en ting, hvor vi får lavet et læringsrum, som systematiserer, som gør os firkanter, som gør det sværere for os at flytte os. Og det er igen, hvis vi skal videre, så bliver vi nødt til at få mere plads til personer, få mere åbenhed i læringsrummet. Og så kan vi blive det, vi gerne vil med de ord, der er på tapetet lige nu. Og så, jeg har 8 minutter, eller? 1. Har jeg ikke til halv? Nej, vi skal også have et spørgsmål sådan. Nå, ja. Jeg kører efter, jeg havde... Nå, så kører jeg, så får jeg 2 minutter, ikke? Ja. Jeg havde bestemt regnet med 10 til. Så vil jeg bare sige, jeg har talt om den skandinaviske model. Jeg har set, at den opstår alle steder, hvor man taler om moderne læringsparadigmer. Så er det lige præcis, at vi flytter os hen imod det, som et eller andet sted er noget, vi har været i forvejen. Så det er derfor mit budskab er, at vi skal trække på det, vi har i vores tradition, i vores læringskultur, i vores
samfund faktisk i en nærhed og en solidaritet, som vi har eller har haft, den skal vi trække ind i det igen, hvis vi skal blive det, som de store ord vil med os. Og her der er vi det der med, at det netop ikke er læreren som ekspert, der kender svarene på spørgsmålene, men de ægte spørgsmål. Det som er, at vi har sat eleverne i centrum. Og det er også, I kan se, hvordan jeg henter dem ind fra andre steder. Jeg henter dem ind internationalt fra og siger, prøv at se, det er jo det, vi har haft. Det er det, de andre er ved at forsøge på at tilegne sig. Det er det, der man i USA underviser i critical thinking. Det var en naturlig ting, når man sagde til barnet, at det var det, du skal gøre, og det enkelte barn var i centrum, den enkelte var i centrum, og det er det, jeg siger, det tror jeg er det nye paradigme, at vi igen får plads til det. Så I kan se nogle af de her ting, der er understreget af nogle forskellige notabiliteter, og entreprenørskabsundervisning vil jeg så også springe over, men så bare sige, jamen det er jo det, I har gjort. Altså jeg arbejder med blandt andet, hvad det er for nogle ting. Altså nu, det er et ord, entreprenørskab i undervisning. Det kan være alt det her. Og alt efter hvor man er, der vil jeg igen tale for differentiering. Vi er nogle forskellige steder, vi bruger forskellige elementer af det. Jeg tror, det I har set, det er, hvordan I i jeres projekter har gjort det forskelligt alt efter hvor I er. Og jeg vil selvfølgelig også slutte mig til koret om, at jeg håber, at det fortsætter, det der med at gå på tværs af institutionerne. Jeg håber virkelig, at vi kan gå på tværs af institutionerne meget mere og sige til de unge, det her, det er de forskellige uddannelser, vi har. De kan noget forskelligt, de vil noget forskelligt. I er ikke bare kunder i vores butik, og slet ikke bare nogen, vi skal tjene penge på. Det er faktisk, fordi vi tror på, at det er et differentieret uddannelseslandskab, vi har, og det skal være fleksibelt. Det må vi så sige til politikerne, fordi politikerne har jo en lidt anden vision. De siger fleksibelt uddannelsessystem, men de har afskaffet supplering. Og der er kun et skud i bøssen, og nu bliver der færre pladser. Så jeg vil lige præcis sige, at det er det der, vi skal holde fast i. I får slidesene, så kan I selv kigge på det her. Fordi det er det her motivation er. Det er den drivkraft, der har betydning for retning, intensitet og et vigtigt ord for vores elever og studerende, udholdenhed. Det er ikke der, de er. Og det er de blandt andet ikke, fordi vi ikke viser dem retningen tydeligt nok. Det er det her, vi laver nu. Det er det her, du har lov til at fordybe dig i nu. Men vi skal også nå det, og de vil have alle de her mål og stor forvirring. Giv plads, giv rum i det læringsrum, hvor man må begå fejl. Så jeg tror, mit budskab det er sådan meget læringsrummet med henblik på det netværkssamfund, for de anderledes typer måder at tænke økonomi på de nye måder, der kommer græsrødder frem og vil noget andet med samfundet, at det er noget af det, vi skal hive fat i vores uddannelser. Og så tror jeg, at jeg siger ja, og det er så for eksempel, og det er den to sidste, at det er åbning læringsrum, værksteder, laboratorier, produktudvikling, at man også i sin undervisning, eller som opgave, også i de akademiske uddannelser, kan udvikle et produkt. Det er der mange, der har rigtig sjovt med, men der skal man så have mere eller mindre refleksion alt efter, hvor akademisk uddannelsen er. Samarbejde med eksterne partnere er oplagt, case competition, studiepraktik, praktikprojekter, som jeg nævnte før. Og så skal de mere på tværs, og så er der de her eksamensformer, og det er noget af det, jeg selv har arbejdet meget med, at det skal forbindes med eksamensformer. Ikke i en helt firkantet måde, og derfor er det sidste ord med open-end eksamener. Vi skal også have nogle eksamener, det er jo det tilbage til karakterskalaen og målformuleringerne. At vi formulerer mål, og så skal de leve op til de mål, og det gør jo så, at der er nogle bestemte eksamensformer, der passer rigtig godt til det. Vi skal lave nogle, hvor det er mere åbent, og så må vi lære at formulere målene, men klart stadigvæk, så de kan se, det er det her, det handler om. Det er det her, der er området. Det kan du være rolig for, det er nogenlunde afgrænset, men du skal selv gøre noget ind i det, og derfor er der nødt til at være lidt mere det, som man kalder open-end. Det kan nogle af de her eksamensformer, som står her. Så derfor, det her det er det, jeg vil sige til de unge. Og det er lidt som Bjørn Bredal, men knap så uansvarligt. For jeg bliver nødt til at sige, selvfølgelig er vi med på Bjørn Bredal her den anden dag i Politikken, der sagde, du skal gøre lige, hvad du har lyst til. Jeg kan godt forstå, at han skrev det, fordi det er meget generende, at de unge bliver så styret. Det må være meget stressende at blive styret på den måde, vi styrer unge lige nu i deres valg. Det kan Camilla sige meget mere om senere, men tror jeg, eller ved jeg. Men det er vigtigt, at vi inden for de rammer, hvor vi informerer godt om, hvad det er, vores uddannelser vil og kan, at vi der giver dem plads til at være der selv, sammen med de andre. Så skal jeg stoppe. Fantastisk. Der kommer et fra en ung dame her. Du får lige en... Tak for et vældig inspirerende oplæg her. Du må meget gerne rejse dig op, hvis det er okay med dig, og så får du lige, for du er yndig. Nej, tak. Jeg skal give en stemning i dag. Sådan der. Hej. Jeg hedder Camille Sahat, kommer fra Professionshøjskolen Metropol og har selv været deltager i et eksperiment her i uddannelseslaboratoriet. Ja, det er svær at ramme. Tak for det meget spændende oplæg, Hanne.
Jeg kunne rigtig godt tænke mig at spørge dig, fordi jeg synes, det er fantastisk, som du pinpointer de politiske udfordringer, der står til uddannelserne overordnet. Så kunne jeg drømme om, hvis du måske havde et form for bud på, når nu uddannelserne så skal arbejde med videre med og ovenpå de ting, som man måske har lært af, eller I ved at gennemføre et uddannelseslaboratorium. Hvordan kan man netop prøve at få de gode ting, den kritiske analyse og refleksionen, den pædagogiske refleksion, viderebragt ud i uddannelserne, stillet over for de omverdenskrav, og den tendens, der også er til i uddannelse gerne at vi løbe efter omverdenskravene samtidig? Ja. Det er svært spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Jeg er heller ikke helt... Det kræver det, som vi talte om, vedholdenhed. Men jeg tror, det kræver lige præcis, at vi går mere sammen, at vi stiller et alternativ, fordi man kan også sige, at vi måske ikke har været nok på banen som uddannelser i forhold til alle de tiltag, der er blæst ind over os i de senere år. Det var i hvert fald vores afgående bestyrelsesformand Brooks budskab til os her, da han holdt sin sidste tale til vores årsfest. Det var, at universiteterne, og det var så universiteterne, havde ikke været nok på banen. Og jeg tror da også, det er rigtigt. Vi har ikke været proaktive nok. Man kan så sige, at sådan et projekt her giver måske et rum for noget proaktivitet. Fordi at I har faktisk tænkt noget, som er mere sammenhængende, og har fået et netværk, som er mere sammenhængende. Det gør, at I taler med en stærk stemme. Så man kan håbe, men altså, der er dage, hvor jeg håber, og der er dage, hvor jeg ikke tror. Men jeg vil sige, I er en platform for det, og jeg er rigtig glad for at have hørt om den, være kommet tæt på den, og jeg tænker, det må vi alle sammen, det må I alle sammen prøve på at gøre den stemme gældende. Og jeg tror, det er, jeg tror meget på det, som er gået galt i de seneste reformer, både fremdriftsreformen og dimensioneringen nu her, det er, at vi har ikke været nok i dialog med politikerne. Vi bliver også nødt til at give dem en chance for at forstå det, vi siger. Vi kunne jo lave et 14-dages kursus for dem, hvor de simpelthen var med sammen med jer og hørte om alle de her ting. Og så virkelig komme ind i, hvad er det, I arbejder med? En gang imellem bliver politikere jo kastet ind i et nyt område, og så skal de primært mene noget om det, og de har en hel masse, der synes jeg så, at de bruger kommunikationseksperterne til det forkerte, og det er til at prompte dem til hele tiden at gentage de samme sætninger. Jeg har jo hørt forskellige uddannelsesministre kunne de samme ting, uden at først var det Morten Østergaard, og nu er det så desværre også Sofie, som ellers de er jo begge to fornuftige mennesker, men de er nødt til at gøre det der, sige det samme. Det vil være super fint, hvis vi kommer i ægte dialog. Og det tror jeg, man kunne gøre med, måske kan vi også med en uge, men invitere dem på sådan en kursus med jer. 3 uger. Hanne, der er et spørgsmål mere her. Vil du præsentere dig selv? Jeg hedder Jesper Hvidkjær, jeg kommer fra Københavns Erhvervsakademi. Vi havde en dialog her om, hvornår du holder dit 2-timers oplæg, altså den lange udgave af det, du lige har lavet nu her. Fordi vi havde en del projekter her. Tusind tak. Vi vil lave et webinar, skal vi ikke det? Det er også en del af fremtiden. Kommer I så, hvis vi laver et webinar, så kan I sidde derhjemme og kigge på det. Det er så hyggeligt. Der sad en ung mand her med meget længselsfulde øjne, så han får altså også lige lov. Det gik lige i hjertet på mig. Den unge mand, han hedder Lasse Skov Lausen, og han har det fornøjelse at ansat på SOSOC. Den tanke, jeg egentlig gerne vil dele med jer, som det nok nærmere er mere end et spørgsmål, den er nok til alle oplægsholderne, og i virkeligheden også til dig. Den tanke, der slog mig, det var orienteret omkring kromosomsammensætninger i forhold til vores uddannelsessystem. Det handler om, nu har vi haft de her stærke, meget dygtige og kønne kvinder til at holde nogle oplæg for os. Og så slår det mig lige pludselig, vi har ikke talt om drengene. Og det var noget, der også optaget mig rigtig meget i min hverdag. Så det var bare den tanke, jeg ville dele med, at vi måske kunne tage med, når vi skal tale videre i dag. Fordi de fylder også en del på vores uddannelsessystem. Og der er også nogle problemer, der følger med det her. Tak. Jeg vil sige som Dalai Lama, det er kvindernes årtusind. Det er nu, vi får fred i maven. Jeg vil gerne sige noget til det. Fordi jeg tror, det hører med i det, at vi tør differentiere systemet. Fordi at om de så har, om det er på grund af køn eller nogle andre ting, så vil vi jo noget forskelligt. Og vi ved, at vi taber drenge. Altså det er der jo mange, der forsker i. Vi har mange projekter omkring det. Men jeg tror på det der med rigtig god information om, hvad det er for nogle måder, man lærer på forskellige steder, og så ikke noget med at fordømme nogle af dem, at det er dårligere i en periode at være akademisk, og i en periode at være praksisrettet. Men at vi fra vores grundskolesystem viser respekt for mange forskellige måder at lære på, og mange forskellige færdigheder.
Og det er jo noget, vi skylder som befolkning, og der tror jeg, nu har vi fået underkendt alle slags på skift. Ja. så nu kan vi måske starte forfra og sige, at det vigtige for os, det er at kunne se værdien i alle de forskellige typer. Og så ser man jo typisk, at drenge, som så måske, hvis vi nu tager drenge, som måske ikke gider visse ting på bestemte tidspunkter i deres barndom og ungdom, kan ende et helt andet sted. Altså, og det samme vil jeg så sige, det gælder sikkert også piger, for piger er jo også kuet og generet af systemet, som det er, med at være dygtige og pæne og alt hvad de nu er. Jeg synes det er godt, du bringer det op. Jeg tror, jeg prøver lige at få det med lidt ind i debatten her i eftermiddag. Jeg er mor til 4, og det er alle sammen drenge. Så det ligger mig meget på sinde. Altså hjemme hos mig, alt bliver kørt ind med penis. Hjemme hos mig. Så vi tager det med i debatten. Jeg håber, det er okay, at jeg er gået en lille smule ind i jeres pause. Jeg synes, det var det værd, når vi nu havde Hanne her. Er det ikke rigtigt? Vil I give en stor varm hånd til Hanne? Ja.